Jamen, så er man det. Nå, jamen Lone, ved du hvad, det her det bliver også alt, alt for dyrt for dig. Hvad har jeg spurgt far, når du kom? Ja, det var på søndag, ikke? Jeg hørte om, det var. De er godt nok vide, jeg spurgte efter et brun blomster, eller bare noget med farve på den der. Hul igennem, Tom. Hul igennem. Hvad kan du oversætte det med? Jamen, jeg kan lige prøve at demonstrere. Hul igennem, det er hvis jeg trykker på den der. Ja. Så hårdt med fysikken at være med så længe. Jeg ved, at jeg ryger en del has og drikker nogle bajer ude bagved i pauserne. Er det hårdt at være med rent fysisk? Jamen, altså, angående det med hasen, så altså, mig kan sige, at hvis man ryger noget af det her, så det er blevet nemmere at overstyre alle knapperne. Så tror jeg, at alle de andre 432 frivillige, som har opdraget sig selv for at være med her i dag. Goddag, Heine. Goddag. Jo ikke... Hvor kommer du fra? Er du alene? Har du dine børn med os? Har du set mor? Ja, hej Pelle. Velkommen i dag til denne lille store arrangement.
Det er jo helt fantastisk at se så smukke i sig ind i deroppe. Jeg skal nok lige huske at sige, at vi her i pausen har haft en del problemer. Problemer, der skyldes, at der er en hel række midaldrende mænd, der henvender sig over i infocenter og ved campingvognen, fordi de har misforstået infocenterets funktion. De tror ganske simpelthen, at det er et kontaktbyrå, og der siger vi altså nej. Vi kan ikke formidle kontakt fra midaldrende mænd til egentlige kvinder derude. Det må jeg altså selv finde ud af med hinanden. Det? Er I interesseret i det? Vi skulle nemlig være klar til at præsentere eftermiddagens og konkurrencens sidste navn. Og inden vi præsenterer dem, skal jeg lige høre, at der var nogle af jer, der var med sidste sommer. Er der nogen af jer, der var med sidste sommer? Vi er åbenbart ene. Prøv lige at række hånden op. Vi har en heroppe. Der var to. Tre hernede, det vil sige, der er altså en 3-4 stykker, der kender det orkester, som vandt sidste år. Det orkester, der vandt sidste år, har turneret lidt rundt i Danmark og fået skide flotte anmeldelser fra bl.a. Roskilde Festivalen. Og sådan en plade, de har lavet sammen med nogle andre. Brugge ben. Kan I huske hende? Kan I huske hende? Nå, så svar dog. For få minutter, så skal I, mine damer og herrer, være vidne til dette mega-orkester, som endnu en gang har været førende rockby. Mine damer og herrer, tag vel imod dem. Her personal pain!
Det næste nummer, det er... til at have et menneske, ikke en kæreste, en veninde.
Præcis. Shine, shine, as it happens.
sige ja til mig i dag. For fed opbakning. Alright, næste nummer hedder This Red Feeling.